Ja, vi er så samlet her i dag for at tale om kuglekanonen, som er en magnetkanon, som skal skyde sådan en bitte kugle igennem et lokale, som så skal ramme et bestemt punkt. Jeg ved ikke helt, hvornår kuglekanonen er opfundet, men det finder vi muligvis også ud af i det her program senere. Ja, velkommen tilbage til kugleskyderiet. Dokumentaren. Vi er i gang med at... Og her kan I så se, hvordan sådan en kuglekanon faktisk ser ud. Fikseret med tape. Som I kan se, består det af en fjeder. Og den fjeder, det er den, der giver styrke. Kuglen her sidder fast på en magnet. Og ja, som så holder den fast, indtil at man skyder. Det bliver fedt det her, det bliver fedt. Kan ikke se en centimeter. 44,1 cm ud. Det 44,1. Var det ikke det at se? Det ved jeg ikke, jeg spurgte tilbage og høre det. Jeg ser bare onsdag, det kan du sikkert ikke. Ja, 44,1. Men Ida, har jeg ret i det her? Au, det gjorde ondt. Men vi fik det på film. Vi fik det på film, vi har gået. Er det ikke gået til? Godt, det fik genialt. Nu står vi så her. Her i kvartertid og fundet ud af, at kuglekanonen er opfundet af en tysker. Altid en tysk.